Det var også derfor, jeg ville ringe dig op, fordi jeg var på vej ind i det. Nå. Så ikke var vi lige med. Så jeg lige mute, så jeg ikke behøver at høre mig selv. Det er det. Så har jeg givet min far et budget på 6.000, og jeg sagde, hvis der var en del, der gjorde, det gik et par hundrede år, så var det, hvad det måtte være. Mm. Så jeg trænger til at få opgraderet, inden de tager til USA. Og nu har jeg penge til at lægge ud med det, ikke? Så. Ja. Så det er jo gammel grafikkort, og altså, den fungerer jo fint, den jeg har, men jeg skal ind og indstille spillene til altså jeg behøver ikke køre highest, det er slet ikke det, men jeg vil godt køre bare tæt på high, uden at det lagger for meget. Forståeligt. Så når jeg har penge til lige at lægge ud, så kan jeg næsten lige så godt gøre det. Personal weapons til... Cargo hold at maximum Nu capacity. bliver jeg ked af det, hvis mit flyver går i stykker igen. Galaxy Map. Fanden var det? Var det ikke det, den her? Ship released. Engines engaged. Patrice. System map. Kors. Landing gear retracted. Jeg er stor fan af sådan nogle rumspil. Jeg glæder mig også til Firefly kom ud online, det der Firefly Online. Ja. Jeg sidder og spiller appen. Mm. Der kan man optjene point. Okay, jeg vidste ikke, der var kommet en app til det. Jamen, den der app har været der længe, det er kun sådan små missioner, man kan køre og sådan noget, ikke? Men det startede oprindeligt med, at jeg fik en kode fra min loot crate, så jeg har et specielt starterfly, jeg har fået igennem en loot crate. Okay. Så jeg behøver ikke starte med et standardfly, som alle andre. Jeg har mit eget specielt loot crate fly. Nice. Så den var jeg jo inde og unlocke, så snart jeg fik koden. Så jeg har oprettet en karakter faktisk. Ja. Fanden havde jeg ikke valgt at kalde den. Skal jeg lige i min app. Appsis. Men det jeg godt kan lide ved det her, ikke? Det er, at man flyver rundt i Mælkevejsgalaksen. Ja, jeg er i systemet. Enter. Og det er rigtigt. Hvordan kører streamen bortset for dem? Den frøs lige før, så jeg lader mig lige refreshe, men ellers ser det fint ud. Okay. Jeg har kaldt min karakter Mika Kontos. Nej, Kantos udtaler man. Jeg skulle bare finde et eller andet navn, ikke? Hvor fanden er... Kan vi så lige få den her hastigheden ned, tak. Og der. Når den laver firkant om noget, er det et andet fly? Måske. Jeg har ikke helt... Ja, det må det være.
Det er et Ja, for andet lige nu fly. laver den en cirkel om så står en planet. Før var der en firkant om et eller andet. Ja, kan du se, der er sådan nogle store lys, der kommer flyvende Ja. med firkanter om? Det skulle gerne være skibe, der flyver hurtigere end lyset. Ligesom jeg selv gør lige nu. Okay. Men det er så hardcore, det spil her. Altså når du laver et hyperspace jump, så kommer du ud ved det system, du hopper ind i største stjerne. Og hvis du ikke når ret op, så flyver du ind i dens magnetfelt, og så begynder du at brænde op. Og så begynder dit skib bare at malfunctione som en gal abe. Det er sjovt. Det kan så resultere i, at du mister rigtig mange penge, fordi ens cargo bay kan gå i stykker. Eller rettere bliver åbnet. Ja, det kan jeg ikke endnu. Idiot. Fuld rulle og afterburner. Men den ting, jeg er vildt fascineret af, jeg synes er super blæret, det er, at du selv skal lande dit skib. Ja, hvad? Du skal selv lande skibet på stationerne. Nice, så det er ikke sådan noget autoplay et eller andet. Det kan du købe dig til. Der var ikke noget sjovt ved det. Det er så rigtigt nok. Docking request granted. Og jeg skal på Docking Bay 3. Så er det bare, hvor helvede træerne er henne. Er der en indgang, eller skal jeg rent faktisk ind og have? Nej, det er noget deres. Der er toeren. Og det. Nej, det var træeren. Så jeg hælder lige... Få manøvreret mig. Plads! Hvad vej skal jeg vende? Warning, landing gear not deployed. Landing gear deployed. Så har vi lige vender skuden. Og der. Docking Og der. successful. Engines disengaged. Weapons. Fit på 2000. Ja, tak. Det er 3 ton skudte dyrt. Har ikke så skide mange penge endnu. Det kommer vel nok. Ja, det kræver bare, at jeg får lavet nogle. For traded. Refuel. Laver vi det. Laver vi det. Airblade. Stop med at spørge mig om Facebook. Jeg smider ikke mit telefonnummer på. System map. Det skal til map.
You latest news. Lærte det her ikke engang, når jeg kigger på det her. Man er altid inde i skibet, eller hvad? Man går ikke sådan ud af det, eller noget? Ikke nu. De overvejer at tilføje det. Fordi jeg tænker, hvis der er sådan større docking stations, eller handelsstationer, eller et eller andet, kunne være fedt at stå af, kan man sige. Ja, og der er... nu flyver jeg så primært med de her outposts, hvor du skal lande udendørs, men der er, hvor du skal indenfor. Mm. Det hedder med mig nervepirrende, fordi det er et online-spil, så der er også andre, der kan lette at flyve ud, samtidig med, at du flyver ind. Så er det bare undvisesmanøvre. Ship released. Yep. Engines engaged. Landing gear retracted. Wow, der var station, den havde jeg ikke lige set. Se, Aerovate, der skal hen. Max boost. Men der er også nogle missioner med i og sådan noget. Mm. Jeg ligger bare og flyver, eller jeg leger langtidschauffør lige nu. Activate hyperspeed. Det ser også pis godt ud, når du hopper i hyperspace. Mm. Jeg ved ikke, om du så før. Der står charging lige nu. Ja, 1. Engage. og det ligner bare på fulde rulle Star Wars, altså. Så det skal det da. Nice. Whee! Up! Ud af zonen, ud af zonen. Tak skal du have. Kan du se, hvad jeg mener med, at man bare dukker op lige foran zonen? Ja. Du er lige kommet foran zonen. Ja, og det sker hver gang, du laver de der hyperspace-stemser. Eller hyperspace jumps. Ja. Og det er også rart alt det med min mor, at vi er helt afsluttet nu. Alt er på plads, og vi har fået uddelt de sidste penge og sådan noget. Jeg har ikke prøvet at have så mange penge før. Så jeg har et beløb, jeg har smidt ind på min anden konto, så dem vil jeg fast ikke røre ved til, når jeg flytter, eller uventede udgifter og alt det der. Ja. Og så lige, ja, Allan sagde, at jeg har taget spenderbukserne på, men jeg har købt ny bærbar, jeg har givet min far et budget til den der gamer-PC, men planen er, at jo, jeg lægger de penge ud, men det vil ikke stoppe mig fra at gå måneder og stadig smide penge ind til, altså. Nej, det er det. Så jeg hiver pengene ind igen, det er bare fordi, nu kan jeg lægge ud for ting, jeg altid gerne vil købe, men ikke har haft pengene til at kunne lægge ud for. Så jeg har brugt nogle penge nu, men jeg regner med at hive de fleste af dem ind igen. Jeg mangler også stadig for solgt flere ting, jeg også har arvet. Blandt andet perlearmbånd. Ja, det kunne du godt. Jeg tror, det var vurderet til 1900 eller sådan noget. Fordi det var kulturperler. Ja. Så. Og så har jeg også en masse guldsmykker, jeg også skal have solgt, men guldkursen er nede på grund af det der i Grækenland, så jeg venter lige til guldkursen går op igen. Ja, altså jeg ved, du kan gå til en guldsmed og søge sådan noget. Jo, men der tager de jo dags guldprisen. Og den pris er nede i øjeblikket. Så jeg venter på, at den går op igen. For ellers jeg mister faktisk 40 kroner grammet lige nu. Det er alligevel en slat. Ja, altså hvis man ved, hvad det har kostet, så... Ja, men du kan jo følge dag-til-dag kursen. Nå ja, nu tænker jeg selve smykket. Nej, det kan du lige så godt glemme. Hvis det er guldsmykker, så kan du sgu lige så godt sælge for grammet. Sølv, der kan du sælge det for smykket, fordi du får kun 4 kroner grammet for sølv. Ja. Guld, der får du afhængig af karaten med mere 12 eller 14 karat, eller hvad fanden det nu hedder. Der får du, i hvert fald inden det røg ned, der fik du 140 grammet eller sådan noget. Ja, nej, det var ikke helt det, jeg mente med hvad smykket. Det var mere, hvad smykket kostede, det blev købt.
Så må man så vurdere, hvor meget du mister på det. Jamen, du kan ikke, det er svært at sælge smykker for det er, medmindre det er et mærke. Hvis det er bare et smykke for et smykke, Docking request så granted. skal du lige så godt sælge det for guldprisen. Nu er der så nogen, hvor der er diamanter i, men de vil så ikke købe diamanterne, så jeg vil ikke nok at beholde diamanterne og sælge et andet sted. Jeg har 4 diamanter i de smykker, der er nu. Ja, okay. Er det en 2'er, det der, eller er det en 3'er? Ja, jeg synes, din stream bliver ved med at fryse lidt, så jeg er nødt til at refresh lidt en gang imellem. Jeg ved ikke, om det bare er mig så. Nej, det er ikke kun dig, Nita har også problemer med det. Det hæser mig lidt af. Fordi alle, når jeg selv går ind og kigger, så er der ikke noget. Landing gear deployed. Nej, på den rigtige retning. Nej, det gør jeg ikke. Vi skal lige have svært. Der skal vi smide det bare. Docking successful. Engines disengaged. Starport. Multis market. Og den er virkelig slem lige nu. Jeg når kun at se 10 sekunder smid til refresh igen. Det er fedt irriterende. Meget. Og ved du, hvad jeg har kommet til at købe? Hvad har du nu købt? Ja. Jeg har bestilt en replika af Green Lantern-ringen. Okay. Den rigtige replika. Eller, ja, så er den rigtige, ikke? Fra filmen af. Altså, bevares filmen var ikke god, ikke? Men, Og den var lort. ja. Men, jeg har set ringen herhjemme. Den er ikke engang til salg i Danmark endnu. Den kommer den først senere i august, faktisk starten af september eller sådan noget. Men jeg giver, hvad var det, 20 pund. Den kommer til at koste 400 hjemme. 20 pund. 300 og et eller andet. Nej, du skal gange med 10. Nej, den er faldet ned på 10. Jeg vil have det var 11. Ej, jeg tror endda sidst jeg var inde og kigge, så den faktisk nede på, var det 94 eller sådan noget. Den er slet ikke så højt op mere, men altså, jeg sparede 200 på at købe den i England for helvede, og få den før den kommer til Danmark. Jeg kunne ikke lade være. Der er en indre nørd inde i mig, der vil bruge lidt penge. Ja, det kender jeg godt. Jeg har også købt en alien. Så jeg har en alien stående på mit bord. Så det skal man da have. Jeg skal lige ud til Smir Baby. Yes.
Fik du set den snap, jeg sendte dig? Ja, jeg har set den. Rimelig stor skærm, ikke? Altså min ned og min miniput, altså. Altså, den jeg bruger som som standard af min underarm plus 20 cm eller sådan noget, så den er 50 cm. Ja, med min skærm, der er det, hvis jeg tager min hånd med, ikke, så er det kun lige min underarm. Det er en ret lille skærm. Den computerskærm, de er ikke særlig store i forhold til fjernsyn. Nej, men altså, den her, den er kvadratisk. Der er ikke noget med, den er, du ved, sådan lidt, altså, længere den ene vej. Den er ikke widescreen. Nope. Den er kvadratisk, og det, jeg savner lige det der ekstra i siderne, så jeg vil gerne have en almindelig computerskærm. Det er ikke noget med, at den skal være stor og fylde. Nej, jeg kan godt lide at have den tand længere, så det passer til spillene, jeg spiller. Fordi den kompenserer jo i spillene, og det gør, at jeg mister noget af bunden, for eksempel. For at kompensere for det i siderne. Ja. Jeg gider ikke at flyve med fucking slaver. Fat det så. Og det der med at flyve med contraband, det bliver du sprunget pænt meget ud af, hvis de finder dig. Man kan godt, ellers vil det ikke være implementeret. Nej. Du kan også være pirat. Ja. Det lyder næsten som Firefly, uden egentlig at være det. At maximum capacity. Det er et remake af et rigtig gammelt spil, der bare hed Elite. Galaxy Map, vi skal se Roy TT eller whatever. Nej. Fuck ET. Og jeg også med det her, så havde jeg overvejet at købe noget i, altså mig og strygestål, ikke? Og mine knive, jeg kan ikke finde ud af at bruge strygestål. Det der med at vinkle strygestål, det der til at vinkle knivene med for at slibe. Ja, I know. Det dur jeg ikke til. Og jeg har øvet mig. Så du har købt sådan en, du bare skal køre den ned imellem? Jeg har kigget på det, ja. Men vi har dem i kantinerne, de er pissegode. Og den jeg gerne vil have, den fra det der mærke, det der hedder F-Dict, hvad det hedder. Ja. Den koster 1000 kroner, men den er eddermame også god. Og man kan sige, det er sådan en ting, som jeg så godt vil give mig selv i forbindelse med det her. Jeg har ikke købt den endnu, for jeg vil ikke bare købe den, fordi jeg vil gerne lige sådan overveje det lidt. Ja. Men jeg har sådan en maskine-knivsliber til der en gang om året på de knive, jeg bruger mest, ikke? Ja. Så jeg ikke behøver at køre ind med dem. Men det der med, at jeg ikke kan bruge strygestål, det vil fandme være godt til daglig lige at have den der, til at bare køre ned. Men jeg skal bestille den hos HB Larsen, ikke? Ja. Fordi det er ikke noget, de sælger i almindelige butikker, sådan nogle der. Og det gør de. Jeg har det er bare ikke særlig god kvalitet. Nej, netop. De holder ikke så længe, så den der fra F-Dirk, jeg ved, den er god, fordi der er flere kantiner, hvor vi har haft den. Og den er pissegod, og de holder eddermame længe. Ja. Der er jeg glad for, at jeg kan finde ud af at stryge. Det ville jeg også ønske, jeg kunne, men jeg dur ikke til det der med at finde ud af at vinkle knivene, og hvis jeg skal gøre det, så er det så langsomt, jeg gør det. Jeg gør det relativt hurtigt. Altså, det er ikke lige så hurtigt som en slagter gør det. Og så er den vinklet. Ja, jeg synes, det er pinligt, fordi min far er tidligere slagter. Han kan bare stå der og sidder der. Altså, og jeg kan heller ikke det der trick med at køre den først den ene vej, og så den anden vej. Og det kan min far. Han kan køre det, så. Der gør jeg det på en helt speciel måde. Jeg kører den ned, ind mod mig selv først, og så kører jeg den væk fra mig selv bagefter. Jamen, jeg ville ønske, at jeg kunne bruge strygestål, fordi dem kan du trods alt få til en mere sådan rimelig pris. Ja. Men I can't do it, Captain. Can't do it, Captain. I don't have the power. I don't have that kind of power. Det er endnu mere vildt til det her, ikke? Ja. Der er noget software, som du kan installere. Og så kan du træne din computer til at genkende dine ord. Og så kan du sidde og snakke til dit skib. Kan du programmere det sådan, så du kan sidde og give skibet ordre, og så gør det ting for dig.
Fedt. Ja, det er rimelig hardcore, synes jeg. Wow. På. Nu er der ikke nogen problemer med det der, man skal refreshe. Det har der ikke været de sidste 5 minutter. Jeg forstår det ikke. Jamen, det spikede kun lige de der 5-10 minutters tid, hvor jeg næsten skulle blive ved med det, ikke? Nu er der ikke været noget. Og det var der heller ikke i starten. Nu når jeg lige at sige det, ikke? Så begyndte den igen. Ja, jeg jinxede det. Nej, jeg skal bare lade den være. Jeg skal ikke refresh, jeg skal bare lade den være, kan jeg se. Ja, det er fordi den buffer. Men det plejer at indikere, at man ikke gør det ordentligt. Altså, at jeg ikke har forbindelsen til at uploade. Men det har jeg. Og jeg har indstillet det her, at mit streamingprogram til, at den skal kunne gøre det uden problemer. Den buffer i hvert fald rimelig meget lige nu. Ja. Altså, jeg kan også se det, når jeg rent faktisk overfører mine videoer til YouTube. Der sker en gang imellem, at billedet fryser i et splitsekund, men det er det. Ellers kører det 100%. Jamen, det er heller ikke lang tid, den bruger på at rebuff. Det er slet ikke det. Jeg kan godt lide, at mig og min søskende, så jeg er den, der har brugt flest af pengene indtil videre. Det er indtil min ene store søster går ud og køber de ringe, hun har set i Pandora, tror jeg. Pandora, er det ikke en hobbymusik? Nej, det er Panduro. Okay. Pandora, det er smykkefirmaet. Nu op med det der. Godt. Jeg parkerer mig her. Ja. Så hun har set på nogle ringe til 7.000. Og en taske til 2.000. Det tror jeg aldrig nogensinde, jeg vil bruge på sådan noget. Nej, vil jeg heller ikke. Men altså bevares, jeg vil ikke købe det billigste, altså tagligste taske i verden, men jeg vil nok heller ikke give 2.000 for en taske. Og 7.000 for ringen. Nej. Altså bevares, jeg kan godt lide at gå med smykker. Men nu er jeg så heldig, at jeg ikke kan lide guld. Så jeg går med sølv. Det kender jeg godt. Jeg har også kun sølv. Ja, det er så halskæder og armbånd. Jamen, jeg har også mest halskæder og armbånd. Jeg har også nogle fingerringe og sådan noget, men jeg kan ikke lide guld. Jeg kan ikke lide farven guld på mig. Det er heller ikke alle den klæder, så... Nej, det er det. Så jeg synes, det er meget godt. Det andet havde været dyrt. Ja. Nå, jeg skulle også kigge på, hvad et tastatur koster. Jeg vil også have et nyt tastatur. Det kan du få til en meget billig penge. Jamen, jeg skal ikke have noget. Jeg skal bare have et standard. Min lillebror blev sådan lidt, men så skal du have det her Logitech, bla bla bla. Og så siger han, det koster kun 1.000. 1.000 for et keyboard? Det gør jeg fandme ikke. Hvad har mit kostet? Jeg tror, mit koster 600. Jamen, det er også sådan et beløb, jeg tænker, ikke? Så 500-600 eller sådan noget. Men det der med, at min lillebror får altså meget sådan noget dyrt udstyr. Hans tastatursæt, der koster 1.700 eller sådan noget. Det er fordi, det er dem der, de professionelle gamere bruger, og så ønskede han sig det til jul, og når han ikke ønsker sig andet, og min stedmors familie er ret stor, så får han det selvfølgelig, fordi der er nok til det. Men det er bare sådan lidt... Virkelig. Ja. Han får altså et kulturschok, når han flytter hjemmefra og selv skal betale for sådan noget. Er det? Nu skal jeg flyve med. Kæft, det var ikke... der var mere. Jeg troede lige, at Elgiganten ikke havde et stort udvalg. Deliver to Climate first. Kæft, for irriterende, mand. Mange af de der tastaturer, det er med en mus til. Stop it! Jeg skal ikke have trådløs. Jeg skal ikke have trådløs, sagde jeg. Ej, trådløst er skød. Synes jeg. Jamen, jeg synes bare, det er sådan problematisk, fordi så sådan noget med, at du skal jo skifte batterier på et tidspunkt, og
vil batterierne ryge ud Okay. på et kritisk tidspunkt, og så kan du risikere, at der bliver nogle forsinkelser eller et eller andet, måske et splitsekund, som kan være afgørende. Yep. Nå, det kan jeg kigge på, når det bliver aktuelt. Jeg regner med først købe tastatur og skærm, når min far får lavet den der computer færdig. Nu skal han kommer først hjem fra Sverige i morgen, der vil vi lige snakke mere om det. Så. Ja. Du kan selvfølgelig også gå ind på EDB-prier. Galaxy Map. Come on, ja. Stav nu rigtigt. System, Bauxite og Bauxite og Microbial Furnace og Rutilo. Som ikke ved, hvad er. Fordi jeg skal kigge under tilbehør, flot. Jeg troede, jeg skulle kigge under computer. Ej, jeg skal ikke have noget til så højt. Så vi siger 700 som pris. Søg. Stop it. Stop du med de wireless. Nej. Nej. Cargo hold at maximum capacity. Fuck, hvor der mange wireless. Ja. Jeg er heller ikke fan af det der wireless crap. Jamen det er også ligesom med en mus, der skal fandme også være ledning til. Stop it with the wireless. Hvorfor kan jeg ikke filtrere det, far? Grrr. Det kan du sikkert også godt inden for EDB-priser. Jo, det kan jeg sgu godt. Jeg skal lige huske at fylde op på brændstof. Du kan nemlig også flyve tør for brændstof, og så er du screwed. Der er rigtig mange ting, der kan gå galt i det her. Jeg kunne faktisk godt filtrere, så det kun er dem med ledning på, jeg ser. Det er fantastisk. Ship released. Engines engaged. Godt lige, der er nogle tastaturer, der ligner, de koster en vild formue. De ser voldsomt ud, og så koster det 350. Ja. Men det er bare lige før, man tør næsten ikke købe noget, der koster det. Så jeg har godt tilfreds med mit SteelSeries Merc Stealth keyboard, som jeg har haft i snart 10 år. Og det virker stadigvæk. Jamen jeg sidder faktisk og kigger på det er en af de første forslag, den kommer med en SteelSeries 6G V2. Det siger mig ikke lige noget. Nej, det siger mig heller ikke noget. Den har fået gode anmeldelser umiddelbart. Til 550 kroner. Frameshift Det er drive okay. charging. Men du skal jo så holde i baghovedet. Kan du lide, hvordan det ser ud? Det er helt også standard tastatur, og det er sådan, hvad jeg leder efter. Jeg skal ikke have noget med ekstra mærkelige knapper eller noget som helst. Nej, men det er jo også en af de vigtige beslutninger. Du skal jo også kunne lide udseendet af det. Ja. Og sekundært, du skal kunne lide at holde og røre ved det. Jamen det er lidt svært, når man bestiller det online, kan man så sige. Det er rigtigt. Men der vil jeg så sige, det er mere mus, jeg har det med. Ja, mus, der vil jeg helst også... Der er en speciel... Jeg kan se på billedet, hvad det er for en type, og jeg ved, hvad for en type jeg gerne vil have. Så der er jeg meget specifik med, hvad jeg gerne vil have. Lige tastaturet, der skal jeg jo bare have et standard, man gerne lige kan vippe bag til, så den kommer op lidt på skrå, ikke? Ja, det er der på det. Ja, men ellers er jeg faktisk ude i, så jeg skulle faktisk ligeglad med de andre ting. Nej, du skal ikke sætte hastigheden op. Der er nogen, der skriver, at det er et mekanisk keyboard. Hvad fanden vil det sige? Det er, at det rent faktisk... Jeg kan ikke huske det, men det er
det er ret godt til spil og sådan noget. Mm. Jeg har bare ikke lige huske, hvad fanden det er, mekanisk gør. Det er vist nok egentlig mere, at når du trykker på en knap, så kommer der et klik. Det kan selvfølgelig godt være. Men lige den her sidder jeg og kigger på, det er... fået gode anmeldelser i hvert fald. Ja. Det er også en af de ting, jeg går ind og kigger på. Jeg gør det ikke på spil, fordi der vil jeg godt danne mig et overblik selv, men... Ja, det er også ligesom med film også. Altså, jeg kan godt finde på at læse anmeldelser og sådan noget, men det er sgu aldrig dem, jeg egentlig går efter. Jeg plejer lige at se en trailer, hvis jeg synes, det er fedt. Jo, en trailer skal man selvfølgelig se, men så nogle gange lige læser hvad folk har sagt om den og sådan noget. Ja. Nogle gange vil jeg ikke engang se traileren, fordi de kan finde... Nogle gange, der har de en tendens til at ødelægge hele filmen. Jamen, det er derfor, man skal se nogle af de tidlige trailer, der når de ikke at vise så meget. Hvad fanden var det? Host Terminator. Har du fået set den endnu? Nå, Terminator, det nye? Ja. Nej, den har jeg ikke fået set endnu. Sekunder til at indkomme. Lige før jeg overvejer bare at bestille det her tastatur, for jeg vil egentlig bare gerne have et nyt. Jamen det tastatur jeg har, det er et meget gammelt Dell-tastatur, og det blev lidt smadret, da jeg spillede Star Wars. Som du nok kan huske, når I hørte mig spille. Ja, klik, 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 klik. Og mere klik. Ja, det blev smadret ret meget, og det er ikke et, der normalt siger klik, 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 når man tester. Ja, prøv lige at se, hvad der ellers er andre tastaturer imens. Skal jo ikke bare tage det første, og det man får læst. Hvad er der ellers? Der er så en Logitech Gaming tastatur, hvor at nogle af tasterne er fremhævet, det kan også lyse op. Ja, det kan mit også. Det koster så kun 403 kroner. Okay. Man kan deaktivere Windows-tasten, fordi som de skriver, man kan være i fuld gang med at slå en rekord i et spil og komme til at taste på den knap og ryge ud på skrivebordet, så man kan slå den fra. Det kan man også i Windows. Ja, det tænkte jeg nok også, hvor godt man kunne, men det skriver de bare. Ja, det kræver bare, at man ved, hvor man skal kigge. Og den har 6 programbare G-taster. Ja. Hvad vil det sige? Det vil sige, at du kan programmere dem til at udføre en knapkombination. Det tror jeg er sådan lidt ligeglad med. Det er sådan noget, man bruger til for eksempel World of Warcraft og sådan noget, hvor du... Ja, hvor du har tons af ting, man kan kaste. Ja, hvor du gerne skulle kunne smide dem hurtigt. Ja, nej, det ligner en indoor stocking, eller hvad? Men jeg kan godt lide de taster, man bruger normalt. De er grå, mens de andre er sorte. Hold op. Nå. At stoppe. Det ser da fancy ud. Men er der nogen anmeldelser på den? Der er ikke nogen anmeldelser på den. Der er ikke nogen bruger, der har skrevet noget. Men det billigste står til 403 kroner på Whoopty.com, og den er dyrest hos Fona til 625. Så det må da være et okay tastatur.
Det er det også. Docking request denied. Docking request denied. Nu er med at deny min docking request hele tiden. Men jeg behøver bare ikke Docking et request denied. tastatur, der kan en masse, for jeg kan sikkert ikke finde ud af at bruge det alligevel. Det er noget, man kan lære. Docking Det er så request rigtigt nok. denied. Docking request denied. Min kop er lidt tør med cola. Nå, Så det er godt, jeg har en 2 liters flaske, det kan vi så nemmere. Jeg har bare ikke rigtig lyst til at sidde og drikke af flasken. jeg kender godt. Og nu går jeg ind på, den har jo en liste over med hvem der sælger det her tastatur, så jeg er bare inde på deres side og se, hvad andre brugere har skrevet på de hjemmesider. Docking request denied. Hold da op. Jeg vil ikke bedømme forhandler, jeg vil se. Jeg vil se. Er der nogle kundeanmeldelser? Der er ikke kundeanmeldelser på den her side. Så tager vi den. Hvad er dig? Docking request completed. Tak. Jeg vælger dig. Gik du lige Pokémon der? Ja. Jeg prøver at gå ind på nogle af de andre sider og se, hvad brugerne skriver om det. Der er ikke så mange steder, hvor faktisk brugerne kan skrive noget. Kan jeg se? Nej, der er så en hjemmeside, der er dedikeret til sådan noget. I knows. Derfor er det bare lige overvejet at lave noget copy-paste. Og lave noget Google-søgning. Det er nok nummer 3, så du siger det heroppe. Hvad jeg har læst indtil videre, så er folk meget tilfredse med det her tastatur. Og det føles godt og sådan noget. Og det er godt med det lige. Det er sådan noget blå belysning, det har. Så det er ikke sådan noget, der generer øjnene. Jeg har rødt på min. Warning. Landing gear. Jeg overvejer det faktisk, fordi det er jo egentlig ikke så dyrt. 403 kroner. På Whoopty.com. 1 til 2 dage levering. Landing gear deployed. Gå væk. Ja, så går jeg ind på deres side, og så er den... Hvor er den henne? Docking successful. Engines disengaged. Refuel, bulletin board. Ja, så går man ind på deres hjemmeside, så er den der ikke. Fucking fantastisk. Meget. Det synes jeg er nederen fantastisk. Nå, hvem var det så de næst dyreste? Der koster den faktisk kun 30 kroner mere. Og det er kun på grund af fragten. Faktisk kun fragten, der gør, at den bliver dyrere. Faktisk 1 kroner billigere uden fragten. Ja. Hvor fanden var det, jeg kom fra? Shall I do it, or shall I not do it? Det er jo så op til dig. I knows, but I really need a new keyboard too. Because mine is broken. Mest fordi min enter-tast, den
virker ikke 1 ud af 10 gange. Og de andre taster er ikke helt optimale. De er, ja. Star Wars. I blame Star Wars game. Ej, bevares, de her tastaturer fandme også lede længe. Og det er jo ikke så dyrt. Mm. Compatible with Windows 7. Skal man nu også kigge på det? Det kan man i hvert fald. Jamen, der står det compatible med Windows 7. Det troede jeg ikke, man kiggede på tastatur. Det er hvis der er nogle af systemerne, der ikke fungerer. Det lyder også ikke betryggende et eller andet sted. Altså det er sådan noget som... Det ved jeg virkelig ikke. Hvad er det sådan, man er ude i, når man siger, at hvis den ikke er compatible, hvad så? Og det gør bare, at der ikke er nogen, der er nogle af funktionen, der ikke virker. For eksempel sideknapperne. Men altså alt hvad der skulle være fungerer med Windows 7, fungerer til Windows 8. Jamen det tænker jeg nok, men det er bare når vi når så langt til, hvis jeg nu har tastaturet i 5 år, ikke? Og vi når til Windows 12. Jo, altså det... Jeg tror ikke, du skal forvente, at de fjerner det. I hvert fald. Hvad fanden var det? Hvor fanden var det, jeg kom fra? Men jeg kan faktisk godt lide det også, fordi jeg kan godt lide farven blå. Jeg ved godt, det er ikke sådan, man skal kigge, vel? Men det ser også meget godt ud. Jeg ved ikke godt, hvor det var, jeg var kommet fra nu. Direkte adgang til mediefilter. Nej! Gå tilbage. System map. Så er der Hartsfield. Og man kan indstille belysningen på 2 forskellige niveauer, eller slukke det helt. 18 forskellige versioner. Der er forhåbentlig en vejledning med. Det får jeg altså ikke brug for, når jeg bruger headset. Der er noget, man kan aktivere nogle mikrofonkanaler og sådan. Den kan integreres med min mus faktisk, fordi den kan integrere med en Logitech G-mus, og det er det, jeg har. Så jeg kan ændre på min DPI-niveau undervejs. Det kan jeg jo så på musen alligevel. Og en anti-ghosting. Hvad? Nå. Ja, det vidste jeg godt. Det er lige før jeg overvejer at bestille den. Den er heller ikke så dyr. Give me it! I want it! Der! Nå, det var det du ville. Frameshift drive charging. Hvad prøver du at sige til mig? Det ved jeg virkelig ikke. Det er ikke dig. Det havde jeg lidt gættet på selv. Jeg prøver bare at finde ud af, hvad den siger til mig om det her tastatur. Jeg kan faktisk godt lide det. Be right back. Yes. Back. BB. Jeg skulle lige finde min pung, for jeg tror gerne, jeg vil have det her tastatur. Husk du online, ikke? Så du ikke sidder og ramler tal op.
Det gør jeg sgu aldrig. Nej, det var bare Hvorfor lige skulle jeg også en ramme detaljen op? Altså, jeg siger ikke, at du vil gøre det med vilje, men det der ved, at man sidder i sin egen lille verden, og så begynder man at sidde og sige... At det har jeg lært mig generelt også med jer på Skype også. Der er visse ting, man ikke siger. Bag forsendelse. Vi tager pakkeshoppen. Piratshoppen, det lyder bare perverst. Hvad? Så er du ikke piratshoppen? Nej, jeg sagde pakkeforsendelse. Så jeg sagde pakkeboks. Jeg kan vælge at hente den. Spar dig selv. Og så sæt den til, at du skal ned og hente den. Det er også det, jeg har gjort. Fordi de er nogle dovne svin, der aldrig kommer der i dine pakker. Jamen, jeg kan vælge alt muligt. Jeg kan vælge GLS. Jeg kan vælge... De kommer så til gengæld med pakken, men hvis det er Post Jo, Danmark, men er aldrig hjemme. don't fucking do it. Jeg har aldrig, hvis jeg kan vælge andet end GLS, ikke? Så gør jeg det. Fordi jeg er aldrig hjemme, når de leverer alligevel. Og Okay. det der med at få dem ned i de der butikker, der også tager det, ikke? Det er også bare noget lort. Så det bliver til Post Danmark, hvis jeg kan vælge det. Og nu vælger jeg at hente det, hvor jeg altid plejer at hente det. Ja, altså hvis du skal med Post Danmark, så vælger jeg hente det. Du skal ikke vælge det til Nej, levering. jeg er aldrig hjemme til det alligevel, og jeg sparer lige penge på selv at hente det. Det er ikke et spørgsmål om du er hjemme eller ikke hjemme. De leverer ikke. De lægger bare en seddel, så går de igen. Ej, hos mig der forsøger de. Okay? Det ved jeg, fordi de skriver, hvornår de har været her. Og sedlen ligger der samme dag, de har prøvet at levere. Det er bare sjovt, fordi jeg har været... Nu bor jeg i stuen, ikke? Så jeg kan høre, når folk går ind ad døren. Jamen, det kan jeg også her. Og de sidste mange pakker, jeg har bestilt, har de ikke været inde og prøve at aflevere. De har bare gået ind og lagt en seddel i postkassen, og så er de skrevet igen. Så må du klage Ja. Docking request og sige, denied. jamen, jeg har været hjemme, og der står, der har været... Får du en seddel med, det har været forsøgt afleveret? Ja. Så må du klage og sige, at jeg var hjemme på det tidspunkt. Altså den sidste, jeg fik, ikke? Mm. Der så jeg, at pakken var blevet leveret til afhentning i Bagsværd. Før den overhovedet blev omdækket til mig. 2 dage senere ligger der en seddel i, at der ligger en pakke til mig nede i Bagsværd. Sådan lidt. Come on, kom ind i kampen. Docking request granted. Sådan lidt flabet. Jeg kan ikke... Hos mig, der forsøger de trods alt at levere. Der ringer de bare på døren, i stedet for at gå helt op på tredje. Det kan så godt følge dem i, ikke? Men så ringer de så på. Ja, det skal de så gøre her for at komme ind. Jamen, de har nøgler til os, så de kan godt bare gå ind. Men når de skal aflevere pakker, kan jeg godt følge dem i, at de ringer på døren. For at se, om jeg er hjemme, i stedet for at gå helt op på tredje, for at finde ud af, at jeg ikke er hjemme, for at gå ned igen. Ja. Docking Bay, Docking Bay, hvor er du henne, Docking Bay? Er du en træer? Jeg kan ikke se, om du er en træer. Så det er lidt, for jeg ved, at jeg løjter. Du løjter. Jeg skal stave min e-mail rigtigt. Det plejer at være en rigtig fordelagtig ting at gøre. Ja, fordi der får man sin kvittering. Warning, landing gear not supplied. Og jeg finder rigtig fantastisk. Function, landing gear. Ja, det er ikke en GSL-aflevering, så jeg skal ikke skrive det på. Det er stadig rigtigt, og det er skrevet rigtigt, og Engines det er disengaged. skrevet rigtigt, og det er skrevet rigtigt. Fortsæt. Har vi computerparts her? Technology, ingen semiconductors. Hvor skal jeg skrive nummer? Jamen, så skal du sige til mig, hvor jeg skal skrive nummeret. Lige der.
Jamen det siger til mig, at jeg skal sætte mit mobilnummer et eller andet sted i forhold til at afhente et pakke eller andet, men der er ikke et felt til det. Mm. Nå, skrives i attention-feltet. Hvor er attention-feltet? Er der en, der hedder ATT? Ja, jeg har fundet den. Det er fordi, der står ved GLS. Nå, der står også Post Danmark. Det der med ikke at læse helt, hvad der står. Mm. Trade helper. Jeg har skrevet det på. For helvede. Det er fordi, der er et felt, hvor jeg skal udfylde telefon. Så skriver jeg mit mobilnummer, men også et felt, der hedder mobil. Der skal jeg skrive nøjagtigt det samme. Man vil sende mig videre. Tada! Seks mand. Hvor mange har fastnet telefon mere? Undskyld, jeg siger det. Gamle mennesker. Er mit umiddelbare bud. Ej, min mor havde faktisk ikke engang. Okay, bevares, min ældste storesøster har stadig, men hun kan bare ikke tage sig sammen til at afmelde det. Det er mindst det. Okay, så er man så også selv udenom det et eller andet sted. Jamen, hun... Og det er også det, hun har en virkelig sådan gammeldags telefon. Tastetelefon, ikke? Men hun har en smartphone, som hun bare ikke har taget sig sammen til at få sådan, til at sætte i brug endnu. Så langt er hun nu. Så er den bestilt. Nå, det er med fragten. Okay, jeg tænkte, hvad fanden? PBS-gebyr. Det kan jeg sagtens gøre efterfølgende. Og fordi jeg kan se, at der ikke er nogen, der kigger med. Den er frosset og refreshe. Jeg kan godt leve med at miste den lille smule der, og der var der en af dem. Så jeg bestilte et nyt tastatur, og det var fandme også på tide. Venter lige med skærmen. Venter i hvert fald lige til at snakke med min far, så vi er sikre på, at han ikke sætter et eller andet i, som gør, at jeg ikke kan sætte den til. Eller et eller andet. Det er så fucking typisk, mand. Den har HDMI. Jeg skal bare en HDMI-ting på, så det er fint. Det er VID. VGA. Was ist das? Der var en af dem, der... Fint, så går jeg da ind og køber min... Og det er VGA-kablet, man skal tilslutte PC med skærmen med, ikke? Det kommer an på mange ting. Det kommer an på, hvilken type port du har på din skærm. Ja, ikke på din skærm, på din computer. Jamen, det er det, jeg lige skal snakke med min far om, jo, hvad han sætter på. Altså, de fleste nye grafikkort kører med DVI. Jamen, den her, den har også HDMI-port. Ja, altså det er enten så bruger du et HDMI-stik, eller så bruger du et DVI-stik. Der er de to valg i dag til de nye grafikkort. Jamen, den har begge ting. Den har VGA, HDMI og DVI. Altså den skal kunne understøtte en del ting. Ja, så den kan faktisk godt køre det hele. Ja, så du skal ikke være bange, så to speak. Jamen, jeg vil stadig vente med at købe det til, at PC'en, så den er tæt på at være færdig, eller er færdig. Ja, det kan jeg så godt forstå. Jeg vil ikke bare købe den nu.
Så, men jeg har sagt til min far, at jeg vil ikke, at han skal købe nogle taglige, kedelige dele. Det må godt sådan, altså jeg har ikke noget mod at købe brugt. Men det skal ikke være sådan noget dødt noget brugt. Nej, det er jeg ret sikker på, at din far heller ikke ville købe til dig. Det synes jeg er det. Nej, heller ikke, når jeg gider med budget på 6 plus, ikke? Jo, men det er stadigvæk sådan lidt en... ikke noget, man gør over på familie eller venner. At købe ting, der ikke virker. Nej, det vil han så heller ikke gøre, men det er bare... Jeg er ikke så glad for at købe brugte dele, ikke? Ja, det kan jeg godt forstå. Så jeg vil hellere have, hvis der kan blive købt nye dele. Men stadig, jeg sparer pengene på, hvis jeg nu skulle købe en gamercomputer i et firma til 6.000, der har de også lagt arbejdet i den på. Ja, jeg betaler kun for delenes pris. Min far gør det jo bare. Jeg vil så stadig godt give ham et eller andet for det, ikke? Jo, men som det kan noget også... rødvin eller et eller andet. Jeg skulle lige til at sige, som højst sandsynligt bliver i form af en eller anden form for væske. Ja. Højst sandsynligt vin. Ja. Eller et eller andet. Så jeg betaler kun for reelt delene. Og så har jeg sagt til ham, at jeg gerne vil have et nyt kabinet også. Jeg vil ikke have, at det bliver smidt ind i det kabinet, jeg har nu, fordi den er sådan ret lille alligevel. Ja. Så jeg vil gerne have det smidt ind i et nyt, lidt større kabinet. Altså, hvis du godt vil op i et større grafikkort, så skal du også have et større kabinet, fordi de er store. Jamen, det ved jeg godt. Så... Altså, det kabinet, jeg har lige pt. Hvis det ikke var på grund af den cowboy-løsning, jeg har fået lavet med mit grafikkort, så ville der ikke være plads til mit grafikkort i den. Så... Men da jeg snakkede med min far, vi sms'ede, fordi han var oppe i Sverige, ikke? Der var han også ude i, at der var ikke reelt noget i den, jeg har nu, som vi kan smide over i. Så sagde han, det var heller ikke det, der var pointen. Det var bare mere, at der er noget, man kunne bruge. Så sagde han, vi er nok ude i at bygge en helt ny. Så sagde jeg, okay, fint nok. Altså det eneste reelt set, du kan bruge på den der computer. Det er potentielt kølerne. Jeg ville så have sagt din harddisk, men... Ja, altså harddisken, ja, dem er jo ude i, ikke? Men jeg er ikke engang sikker på kølerne, ikke? Det kan godt være, jeg skal have noget kraftigere. Og jeg vil også sige til min far, at jeg godt måske købe en lidt dyre kølesystem, for at det ikke larmer måske så meget. Altså, køler er ikke det, du skal tænke prismæssigt, fordi det en rigtig god køler kan du få ud til omkring 150 kroner og op. Ja, jeg vil bare have noget, der ikke larmer. Altså nu har jeg så også 3 ekstra blazer sat i den, jeg har nu, ikke? Udover kølersystemet. Det kan godt høres. Det kan min også, når det er den rent faktisk for tæsk. Hvilket den ikke gør lige nu. Normalt plejer man at kunne høre sådan en lille... fordi den lyder som en turbinemotor. Så jeg skal bare i kølesystem, der passer med det, der bliver smidt i den, ikke? Men jeg ved, det bliver grafikkortet, det bliver bundkort og alle de der ting, der kommer til at koste. Og jeg har sagt, det er hvad det er. Jeg skal bare have noget, som kan være sådan en rimelig god gamer-computer. Ikke top of the line, det er slet ikke det, jeg leder efter. Det vil bare gerne kunne køre nogle af de spil, jeg har, til bare lidt mere low- og medium-indstillinger. Ja. Det kan jeg fandme godt forstå. Altså, efter jeg fik skiftet mit grafikkort ud med det, jeg fik af Chris, der kører jeg stort set alle mine spil i high og ultra. Jamen jeg tror også bare, når jeg får opgraderet mit, så kan jeg også godt køre det i high. Altså med de type spil, jeg spiller, så burde jeg sagtens kunne køre det på det højeste. Jeg vil argumentere for, at du allerede burde kunne køre LOL på max. Nej, jeg kan faktisk godt risikere lags på det. Okay. Så ja, altså, jeg har med vilje ikke sat den på høj. Den står sådan på lidt høj, men ikke det højeste. Men det er mest for at risikere, gøre, at jeg ikke får sådan et lag. Men det kan også have noget med penge at gøre i forhold til serverne og sådan noget, ikke? Men det er bare, når jeg ved, det ikke er det top of the line, jeg har, så jeg vil ikke stresse den for meget. Men jeg synes, det er sjovt, at Allan har nogle gange drillet mig med min gamle sammensat PC, ikke? Men så jeg så har drillet ham med den levetid, som min har haft, ikke? Kun oplevet blue screen 2 gange. Hvor mange gange har han haft problemer? Det er ren og skær held. Jeg tænker også, det er noget med sammensætning at gøre, også de programmer, som jeg ikke smider på, som Allan smider på. Til dels, det kan også være hardware. Mange af blue screens er faktisk på grund af hardware, der går ind og laver problemer. Og
Der er det helt... Der kommer det virkelig ned til, om du er heldig eller ikke er heldig. Tango for eksempel var ikke heldig med sit grafikkort, der blev ved med at stå af. Og det var lige efter, han havde købt nyt grafikkort, ikke? Mm. Jeg troede bare, det er noget med, hvilken sammensætning af dele du havde, og hvad programmer du tillod var på din computer. Nej, der er sgu mange... Der er mange faktorer med blue screen. Okay. Det er derfor, der kommer sådan nogle fejlkoder. Du ved, det der lange talsekvens, hvor der står for eksempel 0x 00EB derudaf. Det er en fejlkode, som du kan gå ind og slå op. Så kan du se, hvad det er, der er fejl. Mm. Problemet er, at man kan aldrig huske hele lortet, så man skal enten skrive det eller tage et billede. Ja. Altså var det bare Nitte, der var pladet som en i pesten, mand. Det er han stadigvæk. Ikke så slemt mere. Men han havde købt fuldstændig voldsomt mange nye dele til sin computer, og så... Han kunne næsten ikke køre den, altså. Nej, det var... Jeg fandt så ud af, hvad det var. Hvad var det så? Det var hans netkort, der gik ind og lavede ballade. Mm. Det er så dejligt afslappende, det her spil. Det er virkelig sådan et spil, hvor du kan sidde og se en serie samtidig med. Mm. Ja, hvor man ikke skal tænke for meget over det og sådan noget. Docking request granted. Man skal stadig lige holde hovedet koldt, men det er sådan set det. Jeg kan også godt lide det der Primal Carnage. Der er også nogle server, hvor det kun er på rollespil. Du kan basalt ikke dræbe hinanden, du kører på rollespil. Der er fandme nogle sjove scenarier, man får lavet en gang imellem. Jeg blev lige pludselig mor T-Rex til en hel familie. Og sådan, folk ville gerne spille mine babyer. Og så fik de lov til at vokse op. Og jeg opdragede dem. Det var fandme sjovt. Det lyder virkelig dumt også. Ja, men det er alligevel lidt sjovt, det der rollespil. Du får stadig udleveret alle de der nye skins og sådan noget der en gang imellem, der popper op og sådan noget. Det får du også, når du spiller det der rollespil der. Ja. Og jeg har faktisk fundet, at der er en server, jeg har kigget fra, min IP-adresse er blevet bandet fra den. Warning, landing gear. Lad mig gætte, det er den der, hvor du... Ja, det er den. Jamen, det var en bane, hvor man måtte dræbe hinanden. Jeg så ikke noget problem i, at man måtte skyde de fucking raptors, der havde samlet sig på et tag. Det så jeg virkelig ikke noget problem i. Nope. Hvis der stod, det var non-kill, then I get it. Men det var teamfight. So why the hell? Because people. Yes. Jeg havde så også en anden server, der blev jeg bare kigget. Jeg blev ikke bandet, men jeg blev kigget. Fordi at der var åbenbart en kendt YouTuber eller et eller andet, som jeg også fortalte dig. Hvor alle var sådan, it's you, og jeg sad sådan lidt, hvad fanden er det? Og jeg var sådan, han spillede mennesker, jeg spillede dinosaurer, og jeg dræbte ham bare. Altså, det var teamfight. Og alle var sådan, alle andre spillede dinosaurer, lad ham være, og sådan lidt. Hvor jeg skrev sådan lidt, what's the point? He's a human, I have to kill human, it's teamfight. Og så blev jeg kigget. Og så lidt, what the hell? Bare fordi man er kendt, så skal man da ikke have forskelsbehandling. Andet man skal forvente at blive dræbt lidt mere måske. Til det. Og der er 50.000 credits. Det går fremad. Har vi en 5 her? Jeg har bestilt nyt tastatur. Så kan gammelt tastatur på kigget. Jeg er ked af det, men du skal på pension. Du er pensioneret. Ja, eller det hedder nok mere, splitter det op, så jeg kan bruge tasterne til dele til noget rollespil, tror jeg. Nå ja. Bulletin board.
Er det en liste over, hvad du har allerede på dit skib? Hvad det der? Mm. Nej, det er en missionsliste. Nå. Nej, men der står goods på. Hvor siger du? Jeg er jo lidt bagud i forhold til det, du... Har jeg skiftet skærm? Du er på bulletin board. Ja. Og hvor siger du goods? Før var du på en liste over, hvor der var en liste over goods. Hvad type råvarer du havde. Nå, du tænker den der. Den her er jeg inde på nu. Jeg skal lige vente på, at du faktisk er inde på den. Ja. Det der med at være lidt bagud. Lige nu er der ikke nogen liste, der er dukket op. Nej. Jo, den der. Ja, det er markedet, eller det som stationen tilbyder og gerne vil have. Okay. Det var fordi, jeg lige var inde og sælge nogle ting, jeg havde taget med til stationen. Ja. Lad os se. Night cargo transport to Erevet Salt. Det er titanium. Hov, er I hvad? Det tager altså som at jeg godt kan tage noget ekstra titanium med mig. Cargo hold at maximum capacity. Galaxy map, vi skal til Erevet. System map. Og vi skal til den der keycard. Så går det også. Det er en af de der indendørs dockingstationer. Kan jeg se. Den er lige i gang med at buffe. Ja, nej, jeg er ikke lettet endnu. Okay. Det tager mig lige et par minutter at komme derover. Okay. Jeg lavede god umami i går. Hvad lavede du i går? Bare en spaghetti med kødsovs, men med frisk pasta og fløde. Ship released. Og jeg skal også lave noget godt i morgen. Nej, jo i morgen. Jeg har taget sådan noget gulaschkød ud. Ja. Kødklump eller okseklump. Og så købte jeg kantareller, det havde de over i Føtex til 35 kroner for en 200 gram spark. Det synes jeg var okay. Så vil jeg lave en flødesauce med de der kantareller der, og så med det der okseklump der, og så med kartoffelmos. Så du vil lave en slags stroganoff? Sig. Nej, det er ja. Agtigt. Ja, det er derfor jeg siger en slags stroganoff, fordi det er ikke 100% stroganoff. Jamen det er bare, det har virkelig været et dårligt år, kantarelår, for de gule kantareller. Det har været meget tørt. Så det er ikke til at få nogen op i Sverige lige nu. Det bliver mere, når vi når hen på efteråret, så kommer de brune kantareller. Ja. Hvis det fortsætter, som det gør nu, skal det blive et meget godt brun kantarelår. Ja. Jeg har overvejet på et tidspunkt at prøve at lave champignon eller creme med shiitake. Primært fordi jeg har ikke prøvet shiitake svampene. Sådan er hvad jeg lige kan huske i hvert fald. Frameshift drive charging. Glæder mig allerede til mit nye tastatur. It's gonna be awesome. Ready to engage. Kom ind i planet. Næsten. 4, 3, 2, 1. Engage. Jeg bliver virkelig ked af det, hvis min cargo er blevet dumpet. Jeg kan få sæt på tæt. Jeg kan godt se, det gnister lidt på dit... Nu flyver de op over. Cargo, jeg har stadig alt min cargo. Super!
Det er det, der er problemet ved at ikke at se, hvad fanden det er, man sidder og laver. Ja, for hvis du ikke holder øje, så flyver du bare ind i solen. Ja, det har jeg rent faktisk gjort. Jeg røg ned på nogle 60% hall. Og det tog ikke meget mere end et halvt minut. Og det var den yderste del af zonen, jeg var inde, ikke? Shit. Ja. Shit is correct. Yes. Ej, nu er det ikke kun mig, der ser med, kan jeg se. Okay. Er der blevet skrevet noget? Nej. Jeg skal nok sige til dig, hvis der bliver skrevet noget. Jeg har nemlig ikke tændt for mit chatprogram, der gør, at jeg kan se det. Nå, jeg kan godt sige til, hvis det er. Yes. Men du har kaldt den Hot Sweet Friends. Ja, det ved jeg. Det er Personen Gamer Ramble 546 siger hej. På dansk eller på engelsk? Umiddelbart på dansk. Okay. Må jeg lige... Jeg skal lige lande. Så kan jeg... jeg skal ikke lige hive min våben frem. Det er en dårlig plan. Jeg har glemt at ændre min streamdips titel. Tænkte jeg nok. Var det ikke går eller hvad? Han spiller. Jeg spiller noget, der hedder Elite Dangerous. Ja, lige nu står du... Du står til at afspille Heroes of the Storm. Ja. Og det er lidt en fejl, fordi jeg skal hente et program, hvor jeg kan gå ind og ændre det med i det øjeblik, jeg går online. Og det er pænt irriterende, at jeg skal logge ind på Twitch for at ændre titlen, som den ikke altid gør. Sænke farten. Nå, men ja, så kan du se, hvordan det ser ud, når man dokker. Det kunne være, at de skulle tage og kontakte stationen. Contact Keeper. Docking request granted. Jeg skal på pad 29, kan jeg se. Hvor har vi pad 29? Den har vi dernede. Han spørger, hvis vi begynder at spille hot, som han så kan være med. Jeg regner ikke med, at jeg skal spille hot lige pt. Okay. Det er bare på grund af fejl i titlen. Ja, lige præcis. Warning, landing gear not deployed. Sænk fart. Landing gear deployed. Yeah. Jamen, det er lige der at få tastet ting, ikke? Yep. Docking successful. Denne. Engines disengaged. Må nok heller lige få ændret titlen et eller andet sted. Vi tager all refuel, closing board. Give cargo. Commodities. Metals. Titanium. Det var sgu en okay. Tjent stadig godt. Outfitting. Ja, der så kan jeg lige gå på Twitch og lave titlen om. Google.com.
T-board. Okay. Det er en open broadcaster. Lovely. Hvad? Det er en attachment til det streamingprogram, jeg bruger. Au, for helvede. Undskyld mit sprog. Jeg fik lige smadret en stenmumiefinder. Det skal du ikke tænke på mere. Jeg har sat den til, at man skal acceptere, at der er grebsprog. Det tror jeg også er meget fint med den gruppe, vi er i. Sådan, så er den ændret titel. Så hvis jeg refresher nu, så er titlen ændret eller hvad? Skulle den gerne være. Prøv lige at tjekke. Ja, fuck. Space Trucking. Sig. Space Trucking. Ja. Hvad fanden var det, jeg var inde og kigge på? Det var Broadcast Language mode. Stupid conversions. Ja. Så er du ude og flyver, eller? Og virker? Det er lige ved at skulle kigge på fittings. Ja. Bulkheads. Reinforced bulkheads. Ja, nej, vi skal lige lede der. Okay. Det var rart med rart, kan du? Og ja, har du set, de har sat en release date til Jurassic World 2? Yep. Det bliver awesome. Det skal nok blive godt. Ej, nu lagde plottet også op til en 2, ikke? Så, men der er meget snak om, at der kører allerede rygter, hvad skal historien køre på? Kommer det til at gå tilbage til parken, der er gået ned, eller vil de tage den ud i verden, så man faktisk kommer væk fra øerne igen? I forhold til den der Indominus Rex-konceptet der med militær og sådan noget.
Så, men Chris Pratt er confirmed i hvert fald til at være med. Og hvad fanden var det mere? Jeg tror, de havde fået confirmed 3 fra den første film til at gå videre til den næste. Ah. Det er ikke dårligt. Og så havde de 2 mere, der var pending, som de ikke vidste endnu. Og ham, directoren, skulle aflevere manuskriptet den her uge, vi går ind i, tror jeg, det var. Ah. Så det bliver spændende. Okay. Så lovely. Jeg blev jo nødt til at se den igen i går. Det er det. Den er på en gimbal mount. Ja. Jeg var også lige i Furtex i går også. Så havde de en gamle Jurassic Park på Blu-ray, tænker jeg. En 50'er. Det kan jeg godt. Bevares, jeg har en trilogiboks herhjemme, ikke? Men det er Blu-ray. Nu har jeg ikke prøvet at se gamle film konverteret til Blu-ray, så det er jeg sådan lidt spændt på. Jeg har faktisk ikke set den endnu. Også fordi der er nogle ekstra features med på den her. Så. Sidewine, ja. Og jeg har fundet ud af, min storesøstre, ikke? De kan godt lide superheltefilm. Det var sådan lidt... Yes! Min storesøster snakker om, de gerne vil ind og se Ant-Man, og sidder sådan lidt... Og de er jo... Min... Hvad er hun? 43 den ældste, ikke? Og den næste er lige blevet 40 her, ikke også? Så... Det er sådan lidt... Hvad? Og du kan lide X-Men-filmene? Og... Har du set den? Og så lidt... Altså, taget i betragtning af, at Allan han er så gammel som han er, og han også kan lide at se sådan noget, ikke? Jo, men det ligger mere til, hvordan Allan også er som person, ikke? Nu tænker jeg mine storesøstre, ikke? Klinikassistenter og familier og sådan noget, det er ikke sådan nogen, jeg tænker ser sådan nogle typer film der, og kan lide dem. Det var sådan mere det. Altså det er jo ligesom sådan en type som mig, jeg kommer nok til at se sådan en film til jeg er pensionist, altså. Det var bare mest så mine storesøstre ser superheltefilm. Altså, hvor awesome er det? Og så har jeg fundet, altså jeg har jo ikke snakket med dem flere år, ikke? Altså vi snakker 8 år plus. Og jeg har fundet ud af, at vi alle 3 har et eller andet for ugler. Ugler lige frem. Ja, men min ældste storesøster, hun er rigtig glad for ugler, så hun har en hel masse små ting med ugler, sådan noget, ikke? Og så min anden storesøster, hun kan også godt lide og sådan noget, ikke? Og jeg har mit kunst, jeg laver, som er med ugler. Det er sådan lidt, it's kind of scary, for jeg har ikke snakket med dem i 8 år. Og alligevel har vi fucking meget til fælles. It's kind of scary, but funny. Indeed. Den kommer som sådan der. Skulle jeg våge mod en ny skive? Ny skive? Det må jeg kigge på, når jeg kommer tilbage til Cliphop. Er der nogle spændende YouTube-klip, man skal se? Jeg glæder mig altså også til Deadpool-filmen. Så er det 2. Jamen altså, at de har fået lov til at køre den, så den bliver hvad det skal være Deadpool-film. It's gonna be awesome. Men altså, det er så en, der var møghamrende sur over den. Hvorfor? Fordi Deadpool, han banner og svogler ikke og kalder ikke folk på bøsser og sådan noget. Ja, det er meget muligt, at han ikke lige bruger måske faggot-udtrykket, eller cockgobler. Siger han det i trailerne?
Jeg har set noget af den nye trailer, som blev Det har- fjernet igen. Der er det der fra Comic-Con, som er blevet leaget rigtig, rigtig meget. Jeg har set det, altså. Jeg tror, altså, hvis man skal være... Så, det kan godt være, ifølge tegneserien, vil jeg måske ikke bruge det sprog, men hvis man sætter Deadpool i datidens scenarier, så tror jeg helt klart, at han vil bruge det. Måske ikke i tegneserien fra, da han først kom, men hvis han blev sat i vores verden i dag, så vil han nok bruge de udtryk. Ja. Hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi sådan er Deadpool. Han har en virkelig speciel humor og syn på ting. Yep. Så det... That's how it is. Jeg havde lige glemt at kigge på en ny. Jeg har ikke noget cargo over heller. Nope. Jeg er bare lettet. Idiot. Docking successful. Start for Engines service. disengaged. Jeg fik jo slet ikke kigget på nogle nye missioner, ja. Ja. Nej, det var jeg ikke. Commodities. Ship released. Engines engaged. Landing gear retracted. Det lød offensivt. Hvad? Og et eller andet, der sagde BOOM! Og det var en, der har smæklås på, der lukkede sin dør. Så det kan jeg høre. Jeg kunne så sjovt nok også høre det. Jeg håber ikke, høre, hvad det var.
Jamen, det er dem, der har smæklås på. Hvis de ikke tager nøglen og lukker efter sig, så lyder det sådan der. Okay. Og det har vi sat sædler op af folk, der har smæklås, og de ikke lige kan tage hensyn, når det er tidligere om morgenen eller sent om aftenen. Ikke? Fordi der er nogle gange, min nabo for eksempel har også smæklås på. Så vil han komme hjem ved midnat eller klokken 1 om natten eller sådan noget, og siger det også bare knald. Og når det er min nabo, ikke, så hører jeg det. Ja. Så vi er bare sådan, om folk med smæklås ikke sådan kan vise lidt. Altså, i dagtimerne er det, hvad det er, men tidligere om morgenen og sent om aftenen og natten, som de ikke kan vise lidt hensyn. Om de ikke kan... Du ved, nøglen i, og så lige lukke til, ikke? Ja. Men selvfølgelig kan den godt glippe en gang imellem, men altså, det var der. Men der var en periode, hvor det var rigtig slemt. Det var jeg godt forestille mig. Jeg tror, fordi de ikke selv tænker over, hvor meget det faktisk larmer. Men altså, også døren til selve opgangen, der er sådan en slukke-mekanisme på. Så nogle gange er den sat for hårdt til, så den smækker døren ret hårdt, og det kan jeg også høre helt herop. Wow. Hvorfor er der så mange, der gerne vil have mig med i deres cirkler? Nu må du stoppe. Gå væk. Med deres hvad for noget? Det der på YouTube, det der Google, der kan du få folk ind i cirkler, og folk gerne vil følge en eller et eller andet. Det hedder Hvad med i sin cirkel. Der er alle mulige folk, jeg ikke kender, som gerne vil være med i min cirkel. Har du og jeg noget? ved ikke, hvem de er. Har du lagt noget på YouTube? Nej, det er ikke sådan noget med, at de følger en på den måde, sådan abonnerer. Det er som i Google. Selv. Facebook. Ja, der hedder det bare cirkel. Jeg har aldrig forstået meningen med det andet, man kan se, hvad fanden personen søger på, eller hvad fanden. Jeg ved det faktisk ikke engang. Men man kan være med i personens cirkel. Så man kan spørge om at være med i ens cirkel, og den anden kan acceptere. Jeg tror, den eneste, jeg accepterede, det er Lisa. Fordi den kender jeg jo. Folk, jeg ikke kender, de bliver godt nok ikke accepteret. Fordi, hvad skal jeg med det? Ja. Men jeg har faktisk overvejet, når jeg opgraderer min PC, at så vil jeg finde ud af noget filmredigeringssystem, fordi så vil jeg godt tænke mig at lave YouTube-videoer. Hvordan YouTube-videoer? Altså ting, jeg filmer på min telefon, eller jeg også overvejet, hvis jeg kan få et program, som filmer det, jeg spiller. Og så klip sammen. Ja, der har jeg et program, du kan få gratis. Okay. Det er faktisk det samme, som jeg bruger til at streame med. Det er 2D nemlig. Okay, for jeg kunne godt tænke mig nogle gange, altså ikke fordi jeg vil være ligesom Sparsi eller noget som helst, men jeg synes bare, det kunne være sjovt at lave videoer måske. Ja, det er jo så også der er min grund til, at jeg streamer og sådan noget, fordi jeg faktisk synes, det er sjovt. Jeg er nok ikke ude sådan, jeg vil livestreame og sådan noget, men jeg tænker bare, at jeg vil lave videoer. Og så vil jeg filme en session, en hel omgang af spillere, og så vil jeg så sammensætte noget video. Ja. Så altså, det er igen, jeg vil ikke lave det i samme stil som Spassi eller ham, jeg også følger, der Gaming Beaver. Slet ikke. Jeg vil bare sådan hyggeplan. Og sige, jeg er pige, og jeg kan godt lide at game det her, og synes det er sjovt. Og give nogle fifs, hvis jeg kan nogle fifs. Ja, det er det. Det kunne være sådan en god sådan afkoblingsting at lave, tror jeg. Ja, der er også mange, der rent faktisk går hen og får det som et job, fordi de bliver så populære. Ja, men det er slet ikke det, jeg er ude i. Men det ved jeg godt, det er de fleste så ikke. Men, nej, det er jo så det, jeg godt kunne tænke mig med streaming, ikke? Men altså... Jeg tror så, det også ville hjælpe, hvis du lavede nogle videoer, tror jeg, at lave på YouTube. Jeg eksporterer stort set alt, hvad jeg laver på YouTube. Eller til YouTube. Okay. Jeg redigerer det så ikke, så det er den rå optagelse fra Twitch, ikke? Men det er jo så også, fordi det er en stream. Ham jeg følger meget og ser videoer meget med i øjeblikket, der Gaming Beaver. Han lægger også mange videoer, hvor det bare er et streg. Sådan 20 minutters videoer med et spil, hvor det ikke er redigeret. Men han er bare så sjov at høre på det så lidt. Han er meget underholdning. Og så er der de få ting, hvor han klipper. Så. Men der giver han også sådan, prøver nogle af de nye spil, og så spiller han nogle... Han lavede et helt gameplay for det der Lego Jurassic World, fulgte fra start til slut, ikke? Ja. Og han så delte op i 20 minutters videoer, tror jeg. Bane for bane, ikke?
Men så kunne man så lære lidt at se spillet, om det var et godt spil, og så fortalte han fifs, og så kunne man selv skrive, hvis man vidste noget om en bane, sådan, hey, du kunne have gjort det her. Og så prøver han det. Det er faktisk meget sjovt. 42, det er her. Så men det er også noget, jeg godt kunne tænke mig, når jeg får opgraderet min PC. Ja. Og videoredigering og sådan noget, og lave videoer. Ja, det er jo sådan noget, Jeg er ikke så nødig at streame. det er faktisk betydeligt nemmere at streame, synes Ja, jeg. det ved jeg godt. Landing gear deployed. Hvilket var grunden til, at jeg Jeg startede. ved så ikke, hvor meget det kræver computermæssigt, men det er jo bare, jeg synes, det kunne være sjovt at optage noget af det, man laver, så lige klippe et eller andet sammen, eller bare tage en hel session, man filmer og så smide på. Men det der med kanaler på ens YouTube, er det bare ens hovedkanal, eller kan man dele den op? Du har kun én kanal. Og Okay. det er din YouTube-profil. Så kan du så lave en anden kanal med en anden e-mail. Ja, for jeg tænkte, jeg skal nok have en, som ikke er tilknyttet til mig som person, tænker jeg. Og den del er ligegyldigt. Det er mere navnet. Jamen, det er mere navnet, jeg tænker, for lige nu er min jo bare på, hvad mit navn er. Ja. Der kan jeg nok godt tænke mig en, som ikke er med mit navn på. Mm. Som er måske med mit kaldenavn i stedet for. Det er også mere det. Fordi jeg tænker, hvis folk kan se, hvad mit navn er, ikke? Og Et der er af, ikke de nogen, ved, der kan... de ved, hvad jeg hedder til fornavn. Ja. Så. Ikke fordi, at man kan finde mig alligevel, fordi jeg har hemmelig adresse og sådan noget, ikke? Men Ja. My channel. My channel. Der har jeg så omdøbt min til Two Hands, ikke? kan man godt omdøbe den? Jeg har. Men det er fordi, jeg har det. Du kan navngive den noget specifikt. Jeg kan bare ikke huske, hvordan. Jamen, det var, at hvis man ikke kunne ændre navnet på den. Hey, jeg har fået 4 views på min video. Nice. Det er omtrent, det er de fleste views, jeg har haft i 3 måneder, tror jeg. Mm. Det er løgn. 2 måneder. Men jeg har så streamet en hel del mere her på det sidste. Ja, det har jeg godt lagt mærke til, at jeg får e-mails, når du streamer. Ja. Du. Deliver to port Rigi Gold Mafia. Nej, det er ikke videoadministrator, jeg finde. Kunne jeg ændre navnet på min kanal? Jeg har 3 timer til det her, det får ikke godt. Kun den kravle, Saturn op i tårnet. Så der er, lad os acceptere. Commodities. Kan jeg købe flere power generators? Det kan jeg godt. Compatibility. System map. Jeg skal bede om. Tekstcertificering, hvad fanden vil det sige? Ja, godt spørgsmål. Der står bare begge en. Jeg har slet ikke kigget på det der i 100 år af en madkasse. Og lige nu prøver jeg bare at ændre på, om jeg kan ændre på mit navn. Tekst der. Men det kan godt være, det er bare nemmere at oprette en ny. Ship released. Engines engaged. Maybe. Godt være bare, man skulle oprette en ny, fordi så kan man sige, det er ens uploadings, og så har man sin private. Det er måske en vejen frem. Landing gear retracted. Der er godt nok mange spillere i dag. Og der flyver med rundt, eller hvad? Ja, der var ikke særlig mange, der var inde og spille i går. Jeg mødte stort set kun ind i NPC. Skib. Nu skal du også tænke på det lørdag.
Det er rigtigt. Frameshift Det er lidt ligesom i drive Primal Carnage, der kan jeg altså også godt se, når det er weekend i forhold til hverdag. Mm. Det Ja, det sjove er er, at altså jo, der er mange, der spiller, eller mange, men der er folk, der spiller Primal Carnage, ikke? Men inden for den der rollespils server, der er det mange af de samme, jeg ser. Og på survival serveren, der er det også, altså man ved, hvem de forskellige er, hvem der spiller de forskellige ting og sådan noget, ikke? Ja, Men det. når vi når weekend, så er der rigtig mange, der lige pludselig, hvad fanden er det? Mm. Altså der er nogen, jeg har spillet så meget med nu på de samme server, så jeg er ved at blive venner med dem på Steam. Ej, det er altid hyggeligt. Twan Orbital. Fordi så finder vi ud af, hvis vi alligevel er samme tid på Steam og sådan noget der, og så finde den samme server, og så... Mm. Så dem jeg spiller på rollespilserverne med, så prikker de lige, hey, skal du ikke være med og lave et eller andet sjovt? Ja. Der var også et tidspunkt, vi lavede en Raptor Pack. Det var fandme også sjovt. Så etablerede vi et territorie og sørgede for at jage de store dinosaurer. Vi var så mange raptors til sidst, så de respekterede, at det var vores territorie. Altså det er ikke fordi, man kan stadig ikke dræbe hinanden, men vi spiller jo stadig på, at en T-Rex kan ikke gå mod 5 Spinosaurus for eksempel. Den vil automatisk flygte. Men one-on-one, så vil vi måske lige prøve hinanden ad, ikke? Ja, det er det. Så det får altså nogle sjove outcomes engang imellem. Så det har jeg jo så med når jeg streamer. Efter jeg sad og streamede Diablo, der havde jeg 3-4 mennesker inde, og lige pludselig sad jeg og spillede med en af dem, ikke? Mm. Kunne sikkert også være sjovt at prøve at streame en gang imellem. Men, Jeg synes, det er meget hyggeligt. men jeg kan jo lige prikke til dig, når jeg får den nye PC, så du eventuelt kan hjælpe mig med nogle af de ting der. Ja. Because I knows nothing at all. Og tro mig, det gjorde jeg heller ikke til at starte med. Det er Jamen, ren og skær research. Mm. Jamen der er det meget rart, at man kender nogen, som kan, ikke? Ja. Så. Men det er bare det der med, når min far smutter til USA i 2 år, det er sådan lidt, fuck, hvis der nu sker noget med min PC, når han er væk. Hvad fanden skal han der? Skal han over arbejde, eller? Ja, han bliver... Det er jo egentlig en udstationering i 2 år med arbejdet som IT-supporter. De har et kontor i Connecticut, de har kontor i hele verden, Indien og sådan noget, ikke? Ja. Men de har et kontor i Connecticut, hvor der er udskiftning, så de er der 2 år, og så bliver de udskiftet, ikke? Ja. Der er en fået tilbudt at være derovre fra start december og så 2 år frem, ikke? Og så tager min stedmor med, hun får så et arbejdsvisum, så hun kan arbejde derovre. Og så mine små søskende tager også med, så skal de være i skole derovre. Mm. Han får vel sat en bolig til at rådighed, går ud fra. Nej, de skal faktisk selv finde noget, men de får et budget, ikke? Så Ja, okay. der er så meget til leje derovre, ikke? Så det er ikke svært. Nej. Det er også betydeligt billigere. Jamen det der med at få stillet noget til rådighed, fordi afhængig af hvem du får derovre, er det en ungkarl, som skal være derovre de 2 år. Her, det er jo en hel familie, ikke? Mm. Så de får betalt en forlænget weekend med at tage over og finde noget. Så jeg ser som mulighed for at komme til USA, når de skal derover. Så skal jeg kun tænke på flybillet. Og så lige hjælpe lidt til med, hvad koster, ikke? Men... Mm. Og man kan sige, at det dyre ved sådan noget, det er jo næsten hotellet. Og selvfølgelig flybilletten, ikke også? Men det er jo været den eneste store udgift. Docking request granted. På nummer 3. Godt. Nu skal jeg bare lige finde fucking docking platform 3. Shush. Language. No. Docking platform 3 er her. Super. Jeg havde lidt overvejet til min kanal og eventuelt streaming af, at jeg skal være mere. Mm. Jeg ved det ikke, men det er jo det, jeg bliver kaldt jo. Ja, det er det. Oh. Men det er bare, hvordan fanden man siger det ordentligt på engelsk. Jeg går ud fra, at videoerne jeg laver bliver på engelsk, ikke? Landing gear not deployed. Ja. Det er jo Altså- så der, hvor jeg streamer både på dansk og på engelsk. Mhm. Alt afhængig af, om jeg sidder med jer på linjen, eller om jeg sidder alene. Landing gear deployed. Ja. Altså vil sige, hvis jeg sidder og gamer længe og optager til at lave nogle videoer, så laver jeg dem højst sandsynligt på engelsk.
og kunne måske godt finde på for sjov at smide dansk ord ind en gang imellem. Og så ved jeg ikke på nogle af de der videoredigeringssystemer, man ligesom med Spasi kan skrive nogle ord ind på eller et eller andet. I don't know. Det skal du ikke spørge mig om. Det har jeg ikke en skid forstand på. Nej, det ved jeg godt. I don't know either. Men det er bare sådan lidt, how the hell do I say my name in English? Der er mere ting, så det ikke lyder bare dumt. Så skal jeg finde et andet navn, som ikke lyder dumt. Ellers så skal jeg, I don't know. Så jeg kan godt lide måden, jeg har fået øgenavnet Mir på. Thors hammer. Yes! Fra Dark World. Yep, I know. Yes. Og fra Ja, det er bare Thoren, den er det mest kendt for næsten. Det er fordi hun er en idiot, der siger Mir. Ja. Mir. Det er der, hvis folk spørger, hvorfor har du det navn så sådan lidt, så har man en historie at køre på, i stedet for lidt, det var noget, jeg fandt på. Det har jeg da. Jeg har også en historie. Hvad dog? Jeg er opkaldt efter en meget badass anime-karakter. Som har kaldenavnet Two Hands. Jeg har faktisk ikke tænkt over, hvordan du havde fået det navn. Jeg har faktisk aldrig rigtig tænkt over det. Altså det eneste. Det andet jeg brugte for mange år siden Dark Cola, det var noget jeg selv fandt på.